Hey. Lille M.A. Abelgaard. Ellie. Stop bilerne! Ikke stop bilerne. Kom. Eller flyt dig. Nej, flyt dig lige. Du kommer. Smukke den ned. Han kører. Og den stopper. Der kommer Mester Sulejman her. Verdens bedste bil, som han har bygget her. Verdens sejeste bil. Hold da fast. Og nu kommer han til smed. Bil. Smed. Og det er smed, der kører. Og det er smed, der kører. Fedt da. Og det er Mugo. Hold din kæft, din bøger. Okay, det var højt. Og det var Ali. Ikke nok. Og så er det Og nu kommer